Liam. Tillykke med din fødselsdag. Og hvor gammel er det nu, du bliver, Liam? Er det 8 eller er det 9 år? Det kan morfar ikke rigtig huske. Men jeg håber, du får en god fødselsdag. Og så skal du hilse mor, far og Thijs. Og så glæder morfar sig til, at du kommer hjem til sommer, så jeg kan se, hvor stor du er blevet, Liam. Morfar har sat nogle penge ind på fars og mors konto, så kan du købe en ting, som du gerne vil have. Ha' nu en rigtig god dag, Liam. Hej hej.